Jeg hedder Laura, jeg går på Vis skole, og jeg har lavet en lærmaske. Nej, vandet er væk. Så får man faktisk. Så tegner I, ved du hvad? Lige det, I ser. Jeg simpelthen befriede solen og sætte den op til havoverfladen og afleverede den til fuglen igen. Og den her cirkel, den her med... Jeg ved ikke, hvad. Du skal bare tegne den vælge et sted. For eksempel der, ja. Kan du nå. Ikke? Ja. Så bliver det jeres bronzealder.